Does not matter. Somebody who biked over 1,000 kilometers in 2 weeks can look like this. Envej for biler, envej for os, eller til os. Forskuddet! Hej Susan. Hej. Kan du fortælle os lidt om dig selv først? Ja, det kan jeg godt. Jeg er 43 år gammel, har spillet squash siden jeg var 20. Ja. Ikke at det gør mig bedre på banen nødvendigvis, men det er mange år. Jeg har blandt andet spillet, jeg spiller nu i Holbæk Squash Club. Jeg har blandt andet spillet i Birkerød Squash Club og i Herlev Squash Club og startede min squashkarriere i Colchester i England. Det her det er et helt nyt sportscenter, der er blevet bygget i Holbæk, og det er super fedt som squashklub at flytte herud. Vi har fået 4 nye baner, der er hele, som man kan se her bag ved os. Vi var i på nogle noget ramponerede squashbaner tidligere i Holbæk. Så nu er vi flyttet herud, og vi bor her sammen med tennis, med badminton, med paddeltennis, med et træningscenter og 20-30 andre klubber. Ja, og der er fodbold, og der er swimmingpool og så videre, så der er rigtig meget herude. Har I også for nye medlem i klubben? Ja. Ja, det har vi. Da vi flyttede herud, var vi 22 medlemmer i starten af maj måned. Og nu er vi nogle knap 60 nye medlemmer. Vi lavede på åbningsdagen, på sportsklubbens åbningsdag, der var vi herude og erhvervede nye medlemmer, og der fik vi omkring 35 stykker som nye medlemmer. Så det er fantastisk. Føler du om fremtid i klubben, ja, i Holbæk Squash Klub, i nye centret? Jeg synes, det ser rigtig lovende ud. Dels har vi fået rigtig mange nye medlemmer, der er kommet nogle juniorspillere til, og dels så har vi bestyrelsen, vil vi rigtig gerne lave mange arrangementer, blandt andet hvor vi får klubbens medlemmer til at være mere sammen, og blandt andet også få firmaerne i Holbæk til at spille squash og lave nogle turneringer, og så også kunne afholde turneringer her for alle squash eller alle squashmedlemmer i Danmark, ikke? Så det ser rigtig lovende ud. Okay. Hej. Ej, er det min? Ja, det tror jeg. Smadret, eller hvad? Ej, tusind tak. Yeah. Ej, tak, hvor er det sødt af dig. Ej, hvor er det dumt. Den har det ikke godt nu, men tak for det. Ja, så tak. Farvel. Squash. Squash, squash. Kan du fortælle os lidt om dig selv? Ja. Jamen, jeg hedder Henrik Ravn. Jeg er 40 år gammel. Og jeg har spillet squash i 25 år, faktisk. Og klubben er i virkeligheden også lidt ældre end 25, så det er en gammel klub. Jeg har jo lidt pause, da jeg fik børn. Så begyndte jeg at spille squash igen for cirka 5 år siden. Og spiller 3 gange om ugen cirka. Når det ikke er sommerferie og sådan noget, så er der tid til det. Vi er 50 medlemmer i klubben her, så nogle gange kan det godt være lidt svært at spille 3 gange om ugen. Så, når vi kun har én bane. Og vi har kun også én bane, ikke? Så det er ikke altid så nemt. Jeg hedder Torben Ravn, jeg er Henriks bror, og vi har spillet squash nogenlunde lige mange år. Da jeg begyndte at studere, så begyndte jeg at spille golf i stedet for, og lagde squash lidt på hylden. Og, så fik vi børn og flyttede tilbage til Slagelse. Vi har virksomheder sammen, og så startede Henrik på et eller andet. Vi sidder på kontor hver dag, og Henrik spurgte, om skulle ikke begynde at spille noget squash. Han var startet lidt op. Og så, vi havde mistet lidt interessen for det. Jeg måtte lokke dig. Så han måtte lokke mig. Fordi når man har spillet rigtig meget som junior, og vi har spillet på forholdsvis højt plan, så bliver man også på et tidspunkt træt af det. Og det gjorde vi så, siger Henrik, kom med ud og spil igen. Og så prøvede jeg det, og så blev jeg grebet lidt af det, og så spillede lige siden, så jeg. Sådan 4,5 år, eller noget af den stil, Henrik spillede. Du kommer også med på hold. Ja, jeg spiller så på første holdet sammen med Henrik nu. Hvor mange hold har I i klubben? Jeg har 2 hold, ikke? Ja. Vi har haft 3 hold. Ja. Og vi er lige rykket op i anden division. Ja, det er meget fint. Okay. Alle division? Ja. Og kommende sæson? Ja, den næste sæson skal vi spille anden division. Ja. Så vi er faktisk rimelig gode. Hvad er planer for klubbens fremtid? Ja, hvad er klubbens fremtid? Nu skal vi starte i anden division her til det kommende sæson, og vores planer er jo, at vi kan blive der. At vi ikke får så meget modstand, at vi skal ned igen. Så vi håber, at vi er blevet gode nok til, at vi kan blive i anden division. Fordi vi har været der før, men så rykkede vi ned, og så tænkte jeg, det var jo meget dejligt. Og så har vi slappet lidt af, men vi er egentlig gode nok til at kunne være i anden division, tror jeg. Og så er planen jo også, at vi skal prøve at brande lidt som en hyggelig klub. Altså, og værne om de her sociale ting, ikke? Altså vi har flere forskellige sociale aktiviteter, hvor vi spiller sammen, hvor vi tager ud og spiser sammen, eller gør nogle andre ting sammen. Vi tager for eksempel også på skiferie sammen, for at lave nogle andre aktiviteter. Så på den måde, så prøver vi ligesom at være den lidt anderledes klub, men den hyggelige klub. Altså det er jo det, vi gerne vil. Er det Danmarks hyggeligste? Ja, det er Sjællands hyggeligste. Ja, måske. Ja, så jeg tror, det var det hele. Ja. Tak for det. Det var så let. Og jeg håber, at I skal lave en turnering, måske, så jeg kan komme og spille. Ja, det håber vi, når bane 2 bliver ledig eller klar.